Hvis du bare tager video. Ikke ned i mudderet. Han er vej mod mudderet. Hvad regner du med? Nej, jeg ved det godt. Prøv lige at tage et billede, når hun hopper. Kom her. Men den er umulig at fange i luften, Carla. Prøv nu. Okay. Vi skal lige have et billede af dig, inden du hopper. Så lige et billede. Øjeblik. Kig på far. Ja, vi skal lige have bjælken med. Kig på far. Kig herover, Maja. Du ikke tager den her fødder Okay, nej, jeg kommer nu. Vent. Kig på far. Det bliver en filmer i stedet for. Nej, det kan vi ikke filme for helvede. Tag et billede. Men så vent lidt. Se, vent, ikke nu, Maja. Ikke nu. Skal I have det i luften, eller hvad? 1, 2, 3. Hop! Ui.